Jeg vil gerne fortælle jer et eventyr om 3 piger, Linda, Maria, Eva og en lille rød bil ved navn Lynet McQueen, og deres lange og besværlige rejse fra Island til Uldum Højskole. Hvordan de mødes ved ingen, men en var fra Island og de andre 2 fra Danmark. Vi begynder, hvor de sad i den lille røde bil og ledte vidt efter en kongedomme, som kaldes Uldum. De havde hørt, at Uldum var fyldt med grønne gårde, god musik og smukke fyre, men desværre vidste ingen, hvor man kunne finde Uldum, fordi det var helt umuligt at placere kongedommet på kort, men de ville prøve alligevel. Bedste ven. Altid er de sammen, de ligner jo hinanden. Der er så sjovt i Afrika, ja ja ja. Flyvemaskine, stop her ved vi af. Så når du ser De parkerede bilen for at finde ud af, hvor de var i verden. Jo, en elefant i Danmark, men hvor fanden var Uldum henne? De havde ingen idé om, hvor de var i verden, men heldigvis havde de et Danmarkskort i bilen. så til Kinas land, hvor øjnene er skæve og huden den er gul, ja. De har et meget mærkeligt sprog, ingen kan forstå det, det er det rene volapyk. Kineserne, de elsker fis, tralala, især når de har fået en stor skål ris. Så ser du en kinøjser på din vej, så bliv ikke ræd, for han er næsten ligesom dig. Hans ansigt er da godt nok lidt specielt, fordi hans øjenbryn, de har en vinkel som et telt. Pludselig blev Maria utrolig sulten, men heldigvis havde Eva altid lækker og velduftende tørfisk i sin lomme og gav hende at spise. Eva tilbød også Linda, og hun spiste det med velbehag. Endelig kunne vi næsten finde ud af det og var på vej. Næsten. Endelig. Uldum. Uldum, hvor solen altid skinner, og græsset er altid grønt. Med omkring 1300 indbyggere har kongedommet Uldum alt, hvad man har brug for. Heksedoktor, marked, værtshus, krog, klædemarked, skalphæring, spærekasse, elixirmarked, mølle, tilbedelsessted, børnehave og opdragelse og bevaring af børn i alle aldre. Den har også en mystisk historie med Uldumpigen. En kranium af 11-12-årige pige blev fundet i Uldumkær omkring 1877. Uldum gennemgik uheld igen den 1. juni 1897, da 3 gårde brændte, men alle overlevede, selvfølgelig. Men gennem alle slags ulykker har det altid stået et tegn af fornuft og kærlighed. Uldum Højskole. Uldum Højskole er en folkehøjskole, der blev startet af Rasmus Sørensen den 18. januar 1849. Den har Grundtvigs skolesyn, mens hans undervisning tog sigte på personlig udvikling til at gøre voksne til gode statsborgere. Uldum Højskole har 4 kollegier. Friskolen,
Langebuk nederst, Langebuk øverst, lange linje og udgård. Den har også blandt andet rigtige lakkerværelse, kostymeomklædning, billedværksted, kaffe midtgård, keramikværksted og pejsestue. Eleverne kommer fra mange forskellige lande. Kurder fra Iran, kurder fra Irak, kurder fra Syria, anden kurder fra Syria, kurder fra Thailand, kurder fra Ungarn, kurder fra Japan, kurder fra Somalia, kurder fra Norge og kurder fra Island. De andre elever kommer fra Danmark og hedder Mette, Maria eller Magnus. De bestemte sig for at kigge på den mærkelige og gamle skole, og det første de så var et totemspil, som de tror er til offergave. Pludselig blev det sommer. De gik videre og så noget, de ikke vidste, hvad var. Uldum Højskole er et slot. De forestillede sig, at alfahanen, som hed Kurt, boede der. Året det er 1351. Vi er et par riddere, der deler en bog. Vores hverdag den går ud på at holde vagt og ellers leve efter kongens lov. Ord og orden, det er nøgleord for os. På vores borg skal der være rent. Kurt var hersker og havde nogle undersåtter, som arbejdede med at oplyse eleverne. Det begyndte med at samle den meget trætte elever om morgenen og fodre dem. Bagefter samledes det i et stort værelse, hvor en snakkede i en halv time, mens de andre fortsatte med at sove eller spille på sin mobil. Efter herskeren er færdig med sin tid på højskolen, blev han begravet i gården og får en kæmpe stor sten som mindesmærke. Jeg har friluftsliv i dag, og jeg har øvet, og jeg er mega træt. Vi fik også en værelse, men det var fandens svært at låse op. Men endelig, det gik. Pludselig opdagede jeg, at min mobil var blevet strømløs, og ville derfor oplade det. Men for flødeboller, det virkede ikke. Hvorfor? Måske har det ingen strøm. Bedst at prøve at... Jeg kommer fra Ungarn, og til mig det var mærkeligt i dansk kultur i Danmark, at de siger ikke bon appetit eller god appetit eller noget på dansk, når de begynder at spise, men de begynder bare. Så i første gang jeg var i Danmark, jeg savnede det rigtig meget. Jeg kan ikke sige det, fordi de kigger mig mærkeligt. Hvorfor siger du noget, når vi begynder at spise? Og måske noget lidt mere seriøst ting, at jeg synes, at i Danmark ungerne har mange gode muligheder, men når jeg gang de kan bare ikke finde ud, hvad skal de gøre i deres liv, så der er så mange muligheder. Så bare vælg en og færd. Eleverne var meget dygtige til at lære alle slags ting, og blev derfor meget sultne, når de endelig fik tid til at spise. Det var meget mærkeligt, at de altid taber saucen på kartoflerne. Men jeg tror derfor, at de er så sultne, at de ved ikke, hvad de laver.
Danskerne elskede også at cykle, og gjorde det hele tiden. Men det er okay, vi kan have det bare En kat passede på dem, mens de tog afsted. Ja, hej Kisi. Kisi? Hey, Eva, fokus! Undskyld. Ja, de elskede at cykle. Kisi? Jeg har været i Danmark fra 10. februar, og jeg kommer tilbage til Japan hjem i juli. Og jeg synes, det er mærkeligt i Danmark. I danser meget, og I drikker meget, og I rammer meget. Ja. Nej, men hvad siger du? Slap af, det dansk kultur og kurdisk kultur, det er helt det samme. Der er ingen forskel mellem dansk kultur og kurdiske kultur. Det er kurder fra Island og danskerne. Det er helt det samme. Efter deres besøg til Uldum Højskole blev det pludselig ikke så varmt mere, og de tog lidt varmere tøj på. Det var meget tilfredse med deres rejse og snakkede sammen om alt det, som de havde oplevet, og hvor super dejligt sted Uldum Højskole var. Men som man siger, så er ude godt, men hjemme er altid bedst. De gik hen til deres lille røde bil og tog afsked med kongedømmet Uldum og Uldum Højskole. De rejste hjem til deres tykke ramme på Island og levede lykkeligt til deres dages ende. Okay, Banibash. Banibash. Maimun. Ja. Prøv at tage hand om.